Vi står her foran Gentofte Hospital, hvor vi tager ud for at uddele Diabetesforeningens forskningslegat, og det skal uddeles til Lærke. Og nu vil vi gå ind og se, om vi kan finde Lærke herinde for. Så er vi på vej ind til Lærke, som sidder herinde, og hun skal modtage vores legat på 600.000 kroner, og det skal hun til et projekt, der handler om tarmhormoner, og hvordan mere viden om de her tarmhormoner kan bruges til at forbedre den personlige medicin inden for type 2-diabetes. Hej Lærke. Hej. Det er Jørgen. Ja, Lærke. Formand for Diabetesforeningen. Hej. Tanja, tror du har mødt før. Ja, ja. Nu skal jeg fortælle dig, hvorfor jeg er her i dag. Vi er for at overrække Diabetesforeningens forskningslegat på 600.000 til dit projekt omkring tarmhormoner. Tusind tak. Så tillykke med legatet. Tak for det. Jeg kunne godt tænke mig, Lærke, at høre med dine ord, hvad det her kommer til at betyde for os diabetikere med dit forskningsprojekt. For det første så betyder legatet nu, at vi kan udføre projektet. Så det er jeg rigtig glad for, at jeg kan komme i gang med. Og det projektet, det handler om, det er, at vi vil undersøge personer, som har ændret funktioner af deres tarmhormoner. Det er nogle signalstoffer, der kommer fra tarmen. Og når de ikke virker, så kan man få svagere knogler, og man kan få dårligere insulinsekretion, og man kan også have dårligere effekt af en række behandlinger mod diabetes. Så vi vil gerne finde ud af, hvilke personer det er, der har de her ændringer, og så vil vi derefter kunne spore dem, og så kunne hjælpe dem med deres behandling og hjælpe dem med forebyggende medicin. Det lyder rigtig spændende. Ja. Det glæder vi os til at høre mere om. Ja, jeg glæder mig også til at lave studiet. Ja, det bliver spændende.